knækket der. Nålen. Ja, det er jo... Den har sikkert også haft sin bedre dag, den nål. Den kan sy forresten. Det er indtil vejen med den. Okay, så jeg skal købe den nål. Prøv lige at se, når jeg begynder her og... Er der en bestemt størrelse nål? Nej, det er bare en standard nål. Prøv at se her. Prøv at se, når jeg begynder at sy her. Se, hvor flot den syr. Ja. Det kan også være, at den lige skulle i gang. Nej, det er fordi det... Og så... Hvordan skruer på den der for at få nålen ud, ikke? Hvad fanden? Ja, det skruer det på. Så prøv lige at... om vi kan få den til at... Ja, men... Nu er vi bare med til at se et nyt modeimperium vokse op her. Sådan.